Rester. Nu vi siger, at det sorte her, deres æg har det prøvelaget. Et eller andet, så det går her. Så sådan en god dag, 6, 27, 25 på en god dag. Det har oprindeligt været, her isen afsat materiale helt til overfladen. Men så er der noget af det ler, der har været det øverste, der over tid ligesom er blevet opløst og vasket lidt ned med jorden. Og vi kan måske godt begynde med A-håndholden. Den er i hvert fald rigtig godt gå i gang med. Kan vi have en farve? Matrixfarve, eller man kan sige selve den massive, det er sådan en der grålige, som faktisk er vandmættet en stor del af året. Og så er det, når den er vandmættet, så bliver jernet. Maria, havde du lagt dem fra A-håndholden ned i din taske? Ja, men det ligger lidt krøllet, ikke? Nå nej, tak. Jeg tror, jeg vil skaffe mig lidt større pipette. Lad os lige prøve at se med 80. Så. Ja. 7,9. Lad os se. Den tager lige lidt tid. Okay, den. Jeg vil egentlig have troet, at den var lidt sur i bunden på grund af kalkmanglen, men altså nu tager vi lige prøver med hjem, og så kan vi lige få det, så kan jeg sende dem til dig, Henning.